Hej, jeg hedder Martin. Jeg er Light-Partner. Jeg vil gerne vise jer Robes nye Eyeball, som er en skytracker og effektlampe. Det er en 500 watt hvid laserkilde, så der kommer masser af lys, men næsten ikke noget strømforbrug. Så du kan sætte den på en helt almindelig husholdningskontakt, og så få din skytracker op at køre uden noget besvær. Den kan alle de store effekter, alle de samme effekter fra de Moonlight, I kender. Prismer, goboer, farveblanding, alt den her slags. Bare alt sammen med meget mere lys, så det kan ses på himlen og flere kilometer væk. Den er vandtæt, ligesom resten af iSeries, så den kan tåle alt slags vejr. Robe tager jo sikkerheden meget seriøst på alt det, de laver, så fordi det er en laserkilde, har den nogle sikkerhedsfunktioner indbygget. Der sidder LiDAR-sensorer i kanten, så hvis man bryder strålen tæt på den, så dæmper den ned. Det samme, hvis der er nogen, der kommer til at skubbe til den, så sker det samme. Vi har den i demo nu, så vi kommer gerne ud og viser den, eller I kan komme til vores showroom. Det sjoveste vil nok være at se den på nattehimlen, hvor den kommer til sin ret.